Hej YouTube, det her er blog nummer 7. Og det er som sagt min make-up samling. Og så jeg går rundt, eller se, som I kan se, den der store kommode, eller den der lille en, den der. Ja, lige meget. De tre, der var en skuffe, der stod der, og det er fordi, den er ved at gå stille, så jeg skal købe en ny reol. Det er dem med min make-up i, jeg har det og det og det, ja. Så, nu vil jeg lige hurtigt hente dem. Der. Og der. Og hvis I vil vide, hvor jeg købte den, når jeg var 10, og jeg er 13. Ja, det første jeg vil starte med, det er sådan en her. Den hedder VC Owens Weissnose. Ja. I morgen skal min negle ud. Jeg har ikke fået fjernet dem endnu, det skal jeg hjem i aften hjemme hos min mor. Au. Se, den har det her, ikke også? Så nogle børster, nogle børster, der ligger dernede i, hvor jeg holder min tommelfinger. Nu er jeg nu. Det kan da også bare være nemmere at tage den ud. Ja, og så er der et lille spejl. Hej! Ja. Og så er der nogle meget friske farver. Og sådan lidt mørke derude i siderne. Og så voilà! Ja. Den har jeg mit puder og sådan noget. Min børste ligger hjemme hos min mor, så fordi jeg kom på besøg hos min far i dag. Og så har jeg lige 3 små børster til øjnene. Det var den ene, den anden. Og den tredje. Og så lægger jeg den lige ned igen. 1, 2, 3. Og så. Ja. Og så er vi kommet til mit neglelak. Det kan også godt være, at der ligger et muligt andet i, ikke? Neglelak. Luxaway Nail Color. Ja, lige mam. Og den er som regel mærkegrøn. Det mener jeg det. Jo, den er bare... Den er meget... Den stinker meget. Og lort mig. Nej, ikke fordi jeg lugter til lort. Det var den ene neglelak. Så en sort. Og den har For You. Og så, hvad nummer er det? 133. Og det er lidt svært at se. Og som sagt, den er sort. Den bruger jeg næsten aldrig. Den skal jeg have til mig. Den har diamantglas. Og hvad nummer? Ej shit, det er permanent, så jeg næsten også. Også nummer, det er nummer 20.
og det kan man ikke se. Og den er rød som en rose, altså sådan en rigtig roseblomst. Det der er som lava, og nummeret er 29. Det er også permanentet inde i, så man kan ikke se det. Og den hedder Beautiful. Det kan man heller ikke se. Jeg skal snart have et nyt webcam. Så en børste. Ja, jeg har kun en. Så nu har jeg faktisk sat noget musik på. Og det må være lige meget. Så gør vi altså lige sådan her. Fordi jeg skal have noget på, eller hvad man siger. Jeg skal lige hurtigt se, hvor mange der har set min video i dag. Den anden video, jeg har lavet. Den behandler sgu stadig ikke, hvad? Nå, lige meget, så kommer vi til sangen. Og den her... Ups. Den er faktisk rigtig god. Hun har en utrolig smuk stemme. Så en smuk stemme vil jeg også godt have. Skal vi hurtigt fjerne det der. Og så i hvert fald nogle parfumer ligger også nogle specielle parfumer. Gør jeg hele tiden det der, mand? Skal okay, over cover. Hvis man sådan passer på den. Der. Den er nok meget høj. Så er noget af mine nejlakker. De er totalt specielle. Det er et lille låg til den. Det tager jeg lige højt på, sådan, så det ikke løber noget på min computer. Okay, og den her show. Der, show. Let's go to the beach, let's go get a ride. Say what they're gonna say, have a drink, drink on the Bud Light, bad bitches like me, talk the gun by the patrol, on, let's go get it on, zone, on, yes I mean zone, if you shoot, leave a good sip, I'ma go, all my money, I don't get to shit, the floor, I love to dance, so give me more, till I can't stand, get on the floor, make it your last chance, if you want more, then here I am, starships, we're meant to fly, and touch the sky, can't stop, 'cause we're so high. Og så en meget rød læbestift. Det er en, jeg brugte til, den har haft i rigtig mange år. Jeg har haft den lige siden jeg var 6 år. Den er også ved at gå i stykker lidt. Så den skal jeg faktisk snart smide ud. Jeg holder utrolig meget af den, det er meget et minde. Min øjendrop sådan så, jeg får længere øjenvipper. De var så ud af sådan kunstige. Jeg skal også lige se se. Ja, det er meget svært at se i kagen.
en testet parfume, der hedder Diner, eller altså den siger. Ja, det kan man ikke se. Den er rigtig lille skrift. Så en børste igen. Så en børste igen. Og så sådan en der igen. Den var blå der. Okay, det var den ene skuffe. Det var altså ikke særlig meget. Okay, jeg har brugt rigtig meget tid nu. Ja. Vi skal skynde os lidt. Min mascara skuffe, eyeliner og flydende og sådan noget. Min flydende eyeliner ligger i sådan over sådan noget. Så kom op med. Min skuffe er lidt blandet i dag. Jeg fik aldrig åbnet, men jeg åbner dem hver dag. Nogle gange kommer min lille søster og ruder i dem. Og min lille søster, der bliver 10 i morgen. Så vi vil starte med, det er Tabo. Ja, og den er faktisk sølvblå. Den er faktisk rigtig pæn. Så videre, og nej, den har faktisk kostet. Ja, den har kostet for 150 med den her mascara. Altså den der også, den her, det hjælper 125. Så den her mascara, den hedder Herre Mascara L'Oreal. Altså den kommer fra Matas, så hedder også L'Oreal. Det er en guld en. Og så næste, vi har ret travlt, for en video kan slet ikke vare så længe. Hvid eyeliner. Jeg prøver for det meste hvid. Og den har kostet 100 et eller andet 20. Sort eyeliner. Ja, og så en blå. Og en blå mascara. Den bruger jeg slet ikke til øjnene. Eller øjenvipperne. Næste. Ja. Ja. Bare lige hurtigt alle mine eyeliner. Jeg har så mange. Alle de her hold. I alt har det kostet 1000 kroner for alle ting her i alt. Nej, for den er skuffet med eyeliner og mascara. I alt har det kostet 11.000 kroner, hvis det var. Hvis jeg skulle lægge sammen hver gang jeg købte noget. Lipgloss. Eller læbestift. Så en guld en igen. Ja. Vi er rigtig travlt, den er bare 13 minutter og 20 sekunder. Den er jeg faktisk rigtig glad for. En mini mascara. Og den har Talk Shirt Adon. Den er meget slidt. Men den er ved at gå stykker selv. Ja, det var helt den skuffe. Også den her. Det er til øjet inde i. Ja, den brug. Det er skuffe. Og så vil jeg sige farvel. Det er lidt blandet. Og der er den her slags læbre med. Og så nu tager vi lige hurtigt, så er jeg hurtigere. Let's do this one more time. The ship will make to fly. When love is touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time. Jump in the hoop, I own that. And I ain't paying my rent this month, I own that. But fuck who you want, fuck who you like. Dance all night, blow with the inside. Now everybody let me hear you say rain, rain, rain. And spend another money 'cause they pay, pay, pay. And if you a G, you a G, G, G. My name is Rebecca, you can call me Nick. Do I get to star?
I love to dance, so give me more, more. Det er And I can't stand Det it gør on vi. the floor like Den it's har your kun last været chance. If you want more, Det er more, sådan then min go yndling. around. Det er min anden yndling, og det er mascara. So fly, yeah, hands up. Så vi ses. Hej. Tak fordi I så med på Frederikkes blog.